Hej! Hej, morstreng. Hej! Jeg har lavet sidder, og vi har stillet så lille. Og se det her. Hvor ser du altså? Hvor ser de lidt der? Så er der jo... Jeg skulle lige se, tjek. Jeg vil måske tage lidt mere. Ja. I au, så siger jeg. Au, au, au. Og Louis er alt for hårdt på mor. Au. Vi har det som i... Au. Ja, det er godt, skat. Prøv at se på dit ur. Jeg tror, at der er dollars. Så skal vi have kaffe og boller. Hej, morstreng. Fuldstændig flødværdigt. Har lukket på skærmen, så vidt jeg kan se. Og jeg synes lige måske en lille en der. Så lækker vi kapelle. Hvorfor skulle vi gå? Har du nyt legetøj? Har du nyt legetøj, din lille frølle? Som vi så laver, vi har spidsolider og tre uger svin. Og så på med kasketten og synge med på melodien, og så er der ude af. Hej! Griner mor, hun pludder, jeg går hjem i formiddagen, så de er samme dags mor. Og tre uger svin, og så på i kalavitten og rumpetten er fin. Og så det er julegaver, fødselsdagsgaver. Berte og lillebror. Berte og lillebror? Ja, det er til Berte. Hvis de ved, hvad vi spiser, skal vi have laks og tornado. Anje grise. Hvad vil jeg, Kenzo? Jeg steger. Bare ikke på spejlæg, som jeg plejer. Hvis du har af volkan ude bør. Er højt og håret er flot. Så da, vi skal lige så masser af klare den her. Solider og trejlæg. Men nu ikke for sent. Jeg lever mor, skat. Øllevis, du har en masse kreativ, kan jeg se. Og det er solider og tre uger svin. Og så på med kasketten. Og så vi skal lige så masse vildt. Ja, ja. Far, han griner. Du vil blive mere rød for end din skat. Ja, du er så fin. Og tre uger svin. Og så på i hætte. Og løfter han vingen. Og så briller han mig. Ja, han har det, som vi har. Hvad siger mors dreng? Hallo, mors dreng. Er det det? Er det det? Hej, Fase. Hej, mors dreng. Du er savnet din mor, hva? Jeg er savnet din mor. Mors dreng, du er savnet din mor. Det er du. Ja, det er du. Mor, elsker dig. Ja, mors. Ja. Du er din mors. Lille lue børn. Ja, du er så dygtig.